Boxen, der gik til damehåndbold. Dengang, der hed sangen Gå lidt yngre, den tror jeg også, I husker. Og det er nemlig det, vi regner med, der skal blive sammen med Markers fantastiske sang, det store hit i år. Lad os håbe på det, ikke? For fuld smag. Og I skal bare vide en ting, de har faktisk nogle forventninger til jer. Lad os lige høre, hvad de har at sige om tilskuerne. Jamen, jeg håber da, at Malmø var en lille forsmag på, hvordan stemningen kan være her i Boxen. Jeg håber, at folk slipper hæmningerne og skåler det ud af jer og klapper løs og sørger for at skabe en vanlig stemning, så det bliver en fantastisk oplevelse, ikke kun for os, men også for alle tilskuerne. Jeg tror, at det kan nå nogle hold, som ikke er sådan i Danmark. Altså, det er fedt, inden jeg forsker på hjemmebane. Det er fedt bare at være i Danmark under et rum. Det er fedt, at vi skal ud og rejse. Og det er selvfølgelig ekstra fedt, at der kommer 14.000 mennesker, og der bliver en stor mærksomhed. Så det bliver forhåbentlig en helt igennem fed hold. Jeg håber da selvfølgelig, at tilskuddet hjælper os frem med noget af de gode bøger, men også i, hvad skal man sige, de hårde bøger, hvor man virkelig har brug for at bygge på dem til at give lidt ekstra energi til holdet. Så som sagt, vi glæder os helt meget, og hvad skal man sige, det er svært at sige, hvilke forventninger man har til det, fordi vi har aldrig prøvet det før, så det bliver spændende at se. Det var ordet for spillerne, som I kan høre, så har vi store forventninger til jer. Skal I ikke lige finde dine kammerater, så vi kan høre, at vi står her lige bagved, og jeg er klar. Jeg står over engelsk i kort øjeblik. I have